MVO MTV. Purchase your tracks today. Hey, vi gik tur. Vi gik i skolerne, i gaderne, og vi mødte en pige, de hedder var Sofia. Sofia, den der pige er lækkert. 1, 2, 3. Den der pige er lækkert. Jeg gider ikke ned fra skole, jo. Jeg vil gerne bare blive på gaderne og lave party. Ja, MVO på X-Factor. Han er toppen. Han scorer pisse lækker. Sofia. Sofia, den pige jeg tænker bare på 24/7. Jeg ved ikke hvordan. 1, 2, 3. Vi tænker bare på Sofia. Hey. Vi nu går i gaderne og laver bare biparter, jo. Hey. Mens vi tænker bare på Sofia. Sofia, den eneste pige var lækker på skud i gaderne. Men kun Sofia var hot. Sofia var fattig på skolen. Jo, MTV, hvor var I skulle hen? Valby efter skole hen i gaderne, bror man. I gaderne, bror. Skal du ikke stå og være på skolen? Du vil gerne lave parter, ikke? Jo, vi vil gerne lave parter. Sammen med Sofia. Ey, Sofia var vi tænker bare på dig. Ey, mig og dig, vi bor bare på gaderne, mens jeg lever parter med alle mine shababs. Jo. Sofia, Sofia, Sofia.